Jeg griner heller ikke. Jeg græder en lille smule. En lille smule indvendig. Kan du huske vores TRT-kamp? Ja, jeg mener. Der er Jomator på hver side. Åh, oh, ja. Hold da kæft, mand. Plus en carrier på hver side. Ja, ja, ja. Ej, det var godt. Altså, det var ikke grotesk, for det var ikke det, men det var virkelig en TRT-kamp. Ja, for helvede. Og så gik man lige ind og tankede lidt. Når du får din North Carolina, hold den og bare nyd den et godt stykke tid. Ja, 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 det gør jeg også. 100, helt 100. Du går over en tærskel, når du går videre. Ja, ja, men, altså jeg ved godt, Colorado, det er jo den. Tier 7. Ja. Så max. Fint. Ja. Og så en Rioho op i toppen. Det er fint, ja. Der piller vi ned. Nå nej. Vi er ikke i North Carolina længere. Vi må bare kalde vores mål, og så må vi jo koncentrere, så tager vi en af gangen. Hurtigt ned med dem, hurtigt ned med dem, hurtigt ned med dem. Jamen, I får da jeres, I får da mødt en masse andre Colorado'er, kan jeg se. Ja, det gør vi. Og en Nagato, hvad er han? Er han fuldt opgraderet? Kom så. Det tror jeg, han er. Ja. Den ene, den nederste Colorado, er fuldt opgraderet. Anden er fuldt opgraderet. Nej. Nå, ind mod midten, det er min standard taktik her. Ja, Russia, det er pænt. Det. Der er ikke noget af endnu, så... Nej, det passer. Jeg bare forbi af. Ja, ja. Og med det sagt, så bliver jeg jo det første, I skyder efter. Så må jeg sige det også. Alt sammen bare lede efter dig. Ja, præcis. Nå, det. You're dead. Vores carrier vil gerne have. Rigtig flot. Er han ikke? Han er fighter heavy, er han ikke det? Hvilken? Tre fighters. Jo. Og en torpedo og en... Hallo? Jo, jeg tror faktisk, han er fighter heavy. Ja, ikke? Tre fighters, en torpedo og en... Scouteren havde... Fly in the friendly sky. Det er godt som gangsters. Der går to 21-8 væk. Ja, jeg er spottet. Hamsters. Vi gør som hamsters over her. Lemmings for the world. Lemmingitis, ja. Det er godt. Og der kommer lige en salve retur mod mig, tror jeg. Eller hvad? Nå. Jeg er ikke sikker på, hvem det var efter. Ja, det kan også godt være med dig, Peter. Ja. Hold da op. Jeg starter lige med en... Citadel på. Citadel på en Cleveland. Det var hans morgen. Intet mindre kan vel gøre det, altså. Det er jo en Cleveland. Jeg nakkede Nürnberg indledningsvis på en anden kamp her. Første salve, 26, eller hvor meget det nu var. Devastating Strikes, så var han færdig. Dang. Jeg fik, jeg tog en gang i min fuse, og det var Søren med i kampen. Fra 24 kilometer, jeg havde brugt min spotterplane. 24 kilometer, så forsvandt han. Der one-shotte jeg ham. Det var, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Jeg tog lige 2-3 Citadel. Bum, færdig. Slam. Wow. Jeg holder mig i røven på jer to. Yes. Min rangefinder elsker bare bjerge. Så snart der er et skib bag bjerget, så er det bjerget, man rammer. Selvfølgelig er det. Naturlov. Jeg ved, hvad de har, den løber bagom. Ja, det er også lidt det. Altså, jeg spekulerer på, om vi er nødt til at dreje rundt her. Jeg skal lige på, hvor det her torps kommer. Skyder den ind? Nej! De kommer i blinde. Hvad med Firebaber? Han får min fulde opmærksomhed fra nu af. Bærs nu på derinde, kammerat. El Bandito, det er for vores Pensacola.
Well, I saw you. You're not dead yet. Var det Fireball? Det er deres... Det er Ognivøjen. Nå, drejer vi tilbage? Ja. Så skal I have min hjælp. Det kan jeg jo ikke løbe fra. Jamen, det skal vi. Det skal vi. Du er ham, der laver Citadel. Det er dig, vi skal bruge herovre. Jeg sprøjter mod. Ja, det har jeg. Det er en fighter. Ja, fint nok, fint nok. El Bandido. Diedorf. Düsseldorf. Eller hvad sagde du? El Bandito. Nå, El Bandüsseldorf. Jamen, jeg vidste ikke, at de tilføjede en tysker til spillet. Tyske slagskib kommer tidligt. Dem glæder jeg mig altså op til. De tyske. Det bliver spændende. Ej, det gør det. Hvordan fanden får de slagskib ind? Jeg mener hangarskib. Okay, der kommer en Cleveland. Nagato. Det var alt for højt på ham. Hvad, Søren, du er blevet populær der? Ja. Og hvad er det? Er det Nagato, vi kører på først? Blød mod først, så det er Cleveland. Ja, han er færdig. Der bliver jeg sgu også ramt den Nagato. Så... Blød mål først. Da. Jeg røg Cleveland. Næste, vi har altså Colorado og Nagato, men det vil være Nagato først. Ja, ikke? Det tænker jeg også. Ja, den lægger man siden til. Så næste for mig, det er Colorado. Kom nu. Colorado. Damn. Damn. Okay, jeg charger. Det pis gider jeg ikke med. Øj! Sådan. Jeg fik lidt, men ikke meget. Fik en kanon, men jeg er ikke helt sikker på. Ja. Kan du prøve at ramme mig med den vinkel? Ja, du sagde noget med Citadels? Ja. Var det en Citadel på ham? En lille en. En lille en. Men det er jo det, jeg siger. Det er dig, vi skal bruge herovre. I to har en Ognivøj. Ja. Ej, Søren, det er nok dig, der er tættest på ham. Ja, ja. Se ham. Han får takker hernede også. Den tror jeg er god, den der. Nej, ikke helt. Jeg får pillet lidt på Nagatoren. Vi skal se, hvor drejet væk, fordi vi... Nej, vi forsvarer vores egen base, så det er fint. Det er fint. Du kan få et nemt kill, hvis du vil. Den der Colorado derovre. Ja, men jeg tager min sekundære sklarm, hvis jeg kan. Nå! Det gider jeg sgu ikke, det. Det tager jeg, hvis det er. Nu har jeg kæmpet med. Gider du? Selvfølgelig. Will you please take him? Han kommer her. Du kan ikke nå at dodge min skud, men det er sødt forsøgt. Kommer en Ognivøj bagom, ja. Og bagom mig? Nå, derovre, ja. Søren, kan du ikke komme tilbage og hjælpe ham, fordi du er langt bedre til destroyeren? Jo, men der er en anden destroyer. Niklas, og han tager arv over ved ham. Hvor mange destroyer har de? Nå, det er også vores. Ja, frygtelig mange. Hvad drejer Nagato dernede, Peter? Ja. Yes. Jeg følger dig. De fyrer på dig. Mig? Nej, på Søren. Ja, jeg har tiltrukket mig en lille smule opmærksomhed hernede. Nå, du er derinde, ja. Okay, ved du hvad, Peter, jeg tror godt, du kan klare den der Nagato der, så kan jeg suse indenom og støtte Søren derinde. Eller hvad? Der kommer den. Ja, den er Furutaka dernede.
Holy God. Der var lige en Colorado. Jamen, det er ham med Colorado. Det er ikke ham. Ja, ind i midten. Yes, I see, I see. Han er ikke opgraderet. Kan du klare det, jeg prøver. Peter? Ja, han kigger fordi, på mig, han er fan. Ja, men Nagato er nemlig på vej op i midten, så, hej, så kan jeg møde ham derinde. Åh, jeg dør. Ja, men Søren, du er også imellem tre, kan jeg se. Jeg blev ligesom fanget hernede med den Ogniboy der. Jeg kan ikke rigtig komme til at dreje væk. Nej. Min secondary er gået i gang med Nagato. Til Futaka, men så var der battleships hernede. Nå, vi har en Cleveland, der kommer. Ja, jeg har en Cleveland, må jeg se. Ja, jeg er ikke hurtig nok til det. Jeg har Nagato, han er direkte bag bjerget lige nu for mig. Nå, min secondary er så sat en af dem i brand. Nagato, eller hvad? Hvor tæt er du på den? 5 kilometer. Ja, det passer meget godt. Kom nu. Okay, jeg kan næsten se ham. Oh, jeg har en Ogniboy tæt på mig. Nå, okay. Havde de det. Der er han. Jeg ser ham. Jeg ser Gato. Næh, ikke rigtigt. De løber sgu alle sammen. Ja, det gør de godt nok. Der kommer et battleship mere ned til dig nu. Ja, men hvis vi lige kan. Et full health Colorado. Så er du kun omringet af en Nagato, en næsten full health Colorado, en Futaka og en full health Colorado. Ja, den. I've had worse. Så går der lidt Monty Python i. Og så kommer der torpedobomber også. Jamen det er fordi, Peter, du nærmer dig nok deres carrier. Jeg tror faktisk, han er lige på den side, det der. Og de kommer der. Taget noget hook her. Ja, dig? Ja. Det gør du godt nok. Jeg kan bare ikke... Ja, jeg har kun min forårskanon lige nu. Hvad fanden, min brand gik lige i stå. Jo, din... Du har så reddet på 325 health. Damn. Kan du nå at få den der kolon? Nej, det kan du. Jo. Lagartum på 2000. Kan du nå ham? Jeg fik lige fyret et skud af. Ja, sådan. Et just flash wound. Ej, det var fandme et godt byt. Oh. Hold nu op, just a flash wound, sådan. Well played. Ej, det var god. Tatsu gemmer sig. Han gemmer sig bag en ø. Det var godt. Hvor kæft, hvor genialt. Bliver bare nuket af alle, inklusive carrier, så bliver jamen, det. Tre, to slagskibe i en carrier. Jo, det var jo så en indirekte krydse. Citadel på Futakaen. Det er sådan, vi vil have det. Den er også dejligt blød. Hvad gør han? Så er han ind mod mig, det gør han. Tror du ikke, Cleveland kan tage ham? Ej, det er ham, der kæft, man. Han er næsten død. My fucking aircraft is over. Op til CT. Nürnberg. Skal ikke undervurdere de tyskere. Ej, det skal man bestemt ikke. Okay, nu er det mig, der er alene hernede. Blødt mål, Futaka. Ja, lige præcis. Det er du
Jeg har fokuseret dem, men tror ikke, det er nok. Nå, jeg fik en af dem. Ah, okay. Det er meget godt, at han dropper sin torp lige fra stranden af. Ja. Jeg kan min secondary næsten tage, tror jeg. Ah, du skal lige vende røven til ham. Hans torp er 7 km, så... Ja, jeg tror faktisk, det er mere end det. Det er, ja, i hvert fald 7 km, så næsen imod ham, eller brems fuldstændig. Ej, ja, ja. Ej, jeg går næsen imod ham. Jeg kan lige. Ja, han vil... Ja. Ah, nej, du klarer den, du klarer den. Men han vender sin tid nu. Ja, jeg tænkte sgu nok. Shit, det. Så er der en færdig arbejde. Ja, men der er en Colorado. Ja. To Colorado. Ja, det er et problem. Colorado på den højre side på har explosive. Og på den venstre Silver Surfer, han bruger AP. Okay. Hvis du holder den væk, det er fint nok, fordi vi han har svaret og napper deres Cleveland derovre. Ej, nej, nej, nej. Hvad fanden fik han til den fra den vinkel? Det må du ikke spørge mig om, men det er Johan. Og deres Cleveland er formentlig færdig nu. Ja. Måske. Nej. Og dog. Hvad skete der for vores... havde vi ikke to destroyer? Jo, det blev vi sunket begge to. Ja. Det er tid. Damn. Så hvad er det, vi har tilbage? Vi har en carrier. Full health. En Colorado. Halv health. En lige på kanten af A. Og så har vi Nordenberg. Tysker. Ja, jeg burde have været med i spillet endnu. Han er jo ikke blevet ramt af noget. Er noget. Vi har også Colorado, der kommer snigende ned nu. Ja, vores hangarskib er blevet spottet, så... Ja, det er han. Det kan krybe rundt der. Nej, der vil man kigge på mig. var det ikke også det, han skrev et eller andet med? Hvad var det, han skrev? My fucking aircraft. Ja, it's over. Jeg tror, han er tysker. Efter. Ramming speed. Derude hvor du kan bruge dig selv til ramming, du lader din secondaries klare tingene, at du sørger simpelthen bare for at være en decoy, logger du et eller andet. Som carrier, der har man altid en sidste torpedo tilbage, en selv. Yes. The beach. Jamen, altså, for, der er jo slagskib hernede, det er vel det eneste, han sådan nogenlunde kan indhente. Hvis det er en langle? Nej, glem det. Just forget about it. Juhu. Jeg tror faktisk, han kan indhente, det er to Colorado'er, dem kan han indhente. Nå, de har en Cleveland. Og vi har en Colorado, der bare giver dem hele bredsiden her. Ja, jeg tror godt, de to Colorado, der ender med at tage den på. Tror jeg desværre også. Colorado versus Colorado versus Colorado. Fight! De to Colorado har 3 kills base her. Argo Cap, ja, det tror jeg ikke, du når. Han kommer torpedobomber mod ham. Ja, de er ikke bare imod ham, de er oppe ved ham. Ja. Der, 3 styks. Special delivery. Æder 2 af dem i hvert fald. Ja, det bliver 2. Så meget gjort det. Nej, de vinder på point. Den der Cleveland, der sank vores destroyers, hvor den han er? ja, sidst. Spot known position, det var i G8. G7. Og han har været spottet et stykke tid heroppe, så skal vi ikke tro, han er på vej igennem de der øer, så... Måden ikke, han ligger deroppe, jo. Jo. Vi er på vej i næsen på vores Colorado. Ja, som et øjeblik, så er der lige en bredside for næsen. Færdigt. Der får en HE-spammer, ja, så brænder han ihjel. Hvis ikke han bliver skudt her først. Brænder ihjel, det er sådan...
Ja, vi har en asbestmod tilbage. Oj, oj. Nej, det har vi faktisk ikke, men vi har et par dunke jerrycans med basolin. Der er Cleveland. Yes, så kommer der. Nå, okay. Ja, det er noget Cleveland ikke. Vi kan stadig nå det. Cleveland kommer efter vores carrier nu. Vores Nürnberg kæmper bravt. Ja. Ja, bravt. Han kæmper. Ja, på lang afstand. Hans torpedo har 6 km rækkevidde. Ja, hvad han gang i? Det var sat optimistisk. Skyd ind i væggen, det, skyd ind i bjerget, det er rigtigt. Nej, nej, nej. Just shoot at anything. Just hit something. Det er lige på sådan et meget flot badested, så der kommer en Nürnberg forbi, og sådan nogen, det er jo sådan vandcykler, der bliver torpederet. Badegæster, der bliver udslættet af tyskerne. Det er godt, man er på deres brandstol, og så bare kommer der bare sådan, værsgo. Ja, det er sådan. Jeg tror, han spider mod ingenting. Jamen, altså, hvad er det, han laver? Han skyder til højre og venstre. Han skyder bare vilkårligt, og så ender han til den næste side. Ja, ja. Så skyder han mod dem. Han tænker slet ikke over, at de kan se ham, når han gør det der. Det er godt. Nå, han skyder den rigtige retning der. Han prøvede da et eller andet. Ja, ja, bevare sig. Han gjorde et forsøg. He did something. He didn't do very much, but at least I did something. Jamen, altså jeg skal ind i Colorado igen. Det er jeg nødt til. Nå, okay, hvem ligger normalt? Hvem ligger normalt? Jamen Peter, du gjorde det godt. Du, jo, det, tak, jo tak. De sidder dels der. Ah, det føles, det giver sådan en god fornemmelse i maven. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, ja. Ja, det er sådan, ja.